der er ikke noget andet end det saft. Giv dig lidt prøve. Så skal der puste ud. Så mødte jeg lige ham her, fyren her. Tog lige op til splay, inden jeg skulle til møde. Du opsøgte mig. Jeg vidste ikke, du var der. Men nu skal vi ned og finde noget at spise. Vi har lige sat os ned i dine officer, du regner faktisk. Vi har lige sat os ned i en lille gade her, og fået noget lækker mad. Så fik man lige sådan noget rigtig sundt mad der. Har mad i hele hovedet. Nu skal jeg op til splay igen, og de to æber her, de skal vi have. Farvel der. Farvel der, fyr. Så ser vi lige i taxa på vej til Møge her, og så skulle Lille Jan med jo. Ja, ja. Lille Jan. Det er Jan, jo. Lille Jan. Lille bitte, bitte Jan. Jeg har en større den, jeg så det snakker vi ikke om. Jeg ved ikke, jeg har klokken den er halv et nu, og jeg har ikke slet ikke filmet noget rigtigt siden. Vi havde været til møde. Jeg ved faktisk ikke, om jeg overhovedet fik billeder til det der møde der. Men min... jeg skal jo ikke slukke, I skal jo se mig. Min øjne, jeg ved ikke, om I kan se det her, om jeg overhovedet kan se mig rigtigt, men... Mine øjne, de begyndte at... Og de gør sådan nu, jeg er nødt til at slukke det lys. Jeg har knap nok kunne redigere de videoer, jeg skulle i dag, fordi mine øjne, de begyndte at løbe i vand. Og gør virkelig ondt. Altså, de sviger mine øjne og løber i vand. Og så som siden i går faktisk, når jeg tænker mig om, så som jeg har set sådan... Sådan det tågeagtigt, ikke tåge, men du ved sådan, som jeg har sådan et hvidt lag for mine øjne, sådan rigtig tyndt, jeg kan ikke rigtig forklare det. Så jeg tror, jeg er nødt til at ringe til, hvis det, nu ser vi, hvordan det er i morgen, og hvis det er, hvis jeg har sådan en betændelse i, så må det være øjenbetændelse, men hvis jeg ikke, ja, nu vil vi se, hvad der er. Jeg håber fandme ikke, at det er et eller andet slemt, men jeg ved ikke lige hvad, jeg har slet ikke kunne filme noget rigtigt, jeg har kæmpet mig igennem det video, jeg skulle redigere nu her, fordi at det glod, jeg har bare skruet helt ned for lyset på min computerskærm, så jeg kunne, du ved, nogenlunde se noget, og så har jeg bare redigeret mig så godt som muligt, så ja, jeg må til lægen i morgen, tror jeg, men tak fordi, så må vi ses i morgen, jeg ved godt, I nok ikke kan se det skide lidt nu, men jeg håber, I kan overleve med det, vi ses i morgen, tak fordi, så med, hej hej.